Er du også træt og deprimeret? Savner du også solens varme, tisstød, der svæver omkring dig, og romaen af lunken bajer og urin? Det gør vi også. Camp Glamp. Med vores ølmudderterapi kommer du direkte i eufori, og når du iført ansigtsmaske kommer ud af vores bagområde, står vores neglesalon til fuld rådighed for dig og dine negle. For det er dig, det handler om. Du skal passes godt på. Det har været et hårdt år. Har det ikke? Kom hen til os, og så skal du nok få det bedre. Vi glæder os til at skabe common ground. Giv den gas til skraldeparaden og bliv vugget i seng af soundboxens bass.